To superhelte står over for en ond superskurk. Den ene bliver skubbet væk, så hun har mere afstand til skurken, og vi er hermed lidt for kampen, der skal til at finde sted. Heltene ved, at de står 5 meter fra hinanden, og hermed kaster den første helt sin heltekraft på skurken. Hun kaster 12 meter for at ramme skurken og rammer ham, men skurken er ikke lige til at slå ud, så superhelt nummer 2 bliver også nødt til at angribe. Problemet er blot, at hun kun har et vist antal kræfter tilbage, så de bliver nødt til at regne ud, hvor langt skuddet skal være, så de er sikre på at ramme. Tilfældigvis står de 3 kæmpende i en ret vinklet trekant. Hvor langt skal superhelt nummer 2 kaste? Så står superhelten over for et meget stort dilemma. Superhelt nummer 1 står her, mens superhelt nummer 2 står hernede. Og de hilser over på skurken, som de skal besejre. Og når man så kigger på det, så kan man se, at de står faktisk i en ret vinklet trekant. Sådan der. Superheltene, de ved, at der er 5 meter mellem dem. Og superhelt nummer 1 kaster præcis 12 meter. Det ved superhelt nummer 1. Og nu er det så kommet dertil, at vi skal finde ud af, hvor langt superhelt nummer 2 skal kaste for at ramme superskurken. Til det kan vi bruge Pythagoras læresætning. Den lyder AN plus BN er lig med CN. Og for at finde A og B, der skal vi have, hvor langt der er med de 2 korte kateter, og det, eller med de 2 kateter. Og det ved vi jo, fordi at superheltene ved, at der er præcis 5 meter imellem dem, og at når superhelt nummer 1 kaster, så kaster den 12 meter. Derfor kan vi så sætte 5 og 12 ind på de 2, eller ind på A og B. Så 5 i anden plus 12 i anden giver C i anden. Og nu kan vi så regne det ud. 5 i anden, det er 25. Og 12 i anden er 144. Og når vi lægger dem sammen, så giver det 169. For så at finde, hvad C er, altså ikke C i anden, men C, så tager man kvadratroden af 169, og det giver 13. Så 13 er det antal meter, som superhelt nummer 2 skal kaste.